Away, det her, der var His Is More. Så skal vi ellers til Smag på Tre's musikalske mirakelmaskine. Og hvis du ikke rigtig ved, hvad det her med musikulatoren er for en størrelse, og du ikke har lyttet Smag på Tre's sidste uges tid, så kan jeg fortælle dig, at det foregår nogenlunde sådan her. I går, der talte vi med Pau, og han ville rigtig gerne have lidt ny inspiration til sin musiksamling derhjemme. Og Pau, han er altså den mest elektronisk pop, helst med kvindelige sangerinder. Så vi kørte noget af hans yndlingsmusik, nogle af hans yndlingsnummer igennem den her maskine, musikulatoren. Og så kom der altså en anbefaling ud. Et spritnyt nummer med dubstep-produceren Joker og den engelske sangerinde Jessie Ware. Det var en fed accent, jeg lige fik fyret af i dag. Du kan finde nummeret inde på vores Facebook-side, hvis du synes, det lyder som noget for dig. Det er selvfølgelig bare Smag på B3. I dag skal vi så se, om vi kan finde noget musik til Troels. Hej Troels. Goddag. Du har snedt dig ud i en kaffepause for at få lidt ny musik anbefalet. Ja, jeg har lige listet mig ind i et iskoldt serverrum, hvor jeg kan sidde i fred, så vi kan få en sludder. Hvad er det for et arbejde, du har snedt dig ud fra? Jeg er faktisk elektrikerlærling, skal jeg sige, så jeg sidder på en skole lige nu. Okay, det vil sige, at der er masser at lave, kunne jeg forestille mig. Ja, men det er ikke noget vigtigt, at gå glip af, så det er det var heldigt. Der er, ikke noget så vigtigt. Der er ikke noget så vigtigt som musik. Nej, præcis. Men lad os få kørt dig gennem maskinen, så du kan komme tilbage til studierne. Vi skal hjælpe dig med at opdage noget helt nyt, du kan lytte til. Ja, jeg er super spændt på at se, hvad I kan finde til mig. Og det, du har gjort, det er, at du har givet os tre numre, eller du har valgt tre numre til os, som du er rigtig, rigtig glad for. Dem skal vi prøve at køre igennem den her maskine. Hvad er det for nogle numre, du har taget ud til os? Ja, jeg har valgt tre meget elektroniske numre, kan man sige. To af dem er noget meget sådan ambient, house-agtigt musik, og så er der en lidt a la dubstep. Det første det er Tiesto med Kaleidoscope. Ja. Meget, meget stille og roligt og hyggeligt, som så eskalerer til at blive mere og mere voldsomt. Ja, det bygger meget det op, ikke? Ja, det bygger rigtig meget op. Det synes jeg er rigtig glad for, sådan noget musik. Og så Deadmau5 med Strobe, som er i samme genre, og også bygger rigtig meget op og ligesom lige pludselig eksploderer til... Og det kan jeg simpelthen bare få kuldegysninger hver gang, jeg hører det. Og så et nyt nummer med DJ Fresh, der hedder Loud, remixet af Flux Pavilion og Dr. P. Og det er faktisk, vil jeg kalde, noget af det er toppen af dubstep lige nu. Med hende, der hedder, den engelske sanger, der hedder Sean Evans, som synger med på det nummer. Det er mine tre yndlings elektroniske numre lige for tiden. Og hvis man ligesom kunne finde et eller andet, der ligner det, så ville jeg blive en rigtig, rigtig glad mand, kan man sige. Jamen lad os prøve at tage en lille sludder med maskinen, havde jeg sagt, og se, hvad den finder frem til. Ja. Bliv hængende, mens vi trykker play for den, så starter vi op for maskineriet. Ja, det er super. Nå, for katten. Nu må vi se, Troels, hvad det er, der er fundet frem fra musikulatoren. Det, den har spillet ud, det er et nummer fra et større årsdagerhold, kan man vist roligt sige. Jeg læser lige op her. Axwell, Ingrosso, Angelo og Laidback Luke featuring Deborah Cox. Der er rimelig mange med i år her, ikke? Det vil jeg meget gerne prøve at lytte til. Er det nogle navne, du kender? Lidt til. Jeg har ikke hørt om dem før, nej, det må jeg forstå. Jeg kan fortælle dig, at ja, lige præcis, der er nogle af dem, der er med i det, der hedder Swedish House Mafia. Det kan være, at du kender dem. Ja, dem spillede I her for ikke så længe siden. Jeg hører jo B3 stort set hver dag. Så kan jeg huske, at I spillede noget med dem. De er nogle af... Ja, men Swedish House Mafia har rigtig meget succes for tiden. Det er nok nogle af de allerstørste inden for den elektroniske scene, så inden for den stil, som du også godt kan lide. Så det er det, musikulatoren i hvert fald giver os som bud her. Nummeret hedder Leave the World Behind. Og det er jo så i et edit, som... nu skal du holde fast, der kommer rigtig mange navne nu, ikke? Det er Dimitri Vegas og Like Mike versus SHM Dark Forest Edit. Vi skal nok lægge det op på Facebook, så du kan negle alle oplysningerne. Men det er et langt nummer, musikulatoren har fundet, og så lad os prøve at se, om den her opbygning, det er noget for dig. Prøv at blive hængende, mens vi spiller løs her, ikke? Det er godt, du. Ha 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 ha
Nå, Troels, nu er jeg rigtig spændt på at høre, hvad du siger til Leave the World Behind, der blev spillet her i Musikulatoren. Jamen, jeg tog den lige på i en hørebøf på min netradio for lige få lidt bedre kvalitet, og det er med sprøgt nummer, det der. Det er så fedt. Det er lidt mere dystert end de ting, jeg havde valgt, ikke? Men det er jo... Altså, det er så fedt. Det er jo undergrund og tung beat, når det er bedst. Og så også den vokal der, det holder. Og hvad hedder opbygningen? Er ikke helt så langsom, som den er på de andre numre, du har nævnt? Nej, den er lige på hår, men jeg synes, det holder helt sikkert. Ej, hvor er det godt. Vil du være en lille anbefaling? Nu smider vi det op på Facebook-gruppen. Prøv at tjekke nogle af de navne ud, der er bagved nummeret her. Fordi de laver alle sammen, både hver for sig og sammen, så laver de faktisk musik i den her genre. Så jeg tror, at de fleste, hvis du kan lide det her, så vil du også kunne lide alle de andre, altså alt det, de laver hver for sig. Ja, så der er masser at dykke ned i det, helt sikkert. Super fedt, så kan jeg få lidt ny musik. Fantastisk, men vil vi smide dig op på Facebook-siden, så du kan få alle detaljerne med, og så... jamen dejligt, du kunne lide det. Ja, det er super glad for, du gad hjælpe mig med. Og så have en fortsat rigtig fremragende dag tilbage til arbejde, du. Tak for det. Jeg har et hurtigt spørgsmål. Ja. Har du nogen negleklipper inde i dit studie? Om jeg har negleklipper i mit studie, nej. Nej, det har du ikke. Ja, okay, men det er sådan set bare en nysgerrighed. Hvorfor? Jamen det er... Ja, jeg tror egentlig, man skulle have været der. Kender du dailyrush.dk? Ja. Vi sidder alle sammen og browser lige nu, og så har jeg postet, at jeg vil være i radioen nu med de her musiknumre. Der er mange elektroniknørder, skal jeg sige det. Ja. Så er det mig om at sige noget i radioen, og det gør jeg jo så. Nu er jeg nærmest berømt, jo, ikke? Snart med lige gammel, så det er og så var det negleklipper, du skulle spørge mig om? Ja, om vi havde nogle negleklipper. Eller om du tog trøjen af i studiet, men jeg tænkte, det passer ikke lige. Det bliver nok et nej. Men ja, Troels, den kom i hvert fald i hiateren, det er helt sikkert. Der er ingen negleklipper, og jeg tager heller ikke trøjen af. Nej, okay, det er godt lige. Men han er rigtig god dag, så. Mange tak for hjælpen. Tilfældig du. Hej. Det var Troels, der altså fik hjælp derude til at få opdateret sin musiksamling. Hvis du også har nogle musikalske præferencer, som du tænker, jamen det er denne her genre, jeg godt kan lide, men jeg mangler altså lidt input, så skal du bare skrive et par linjer om din yndlingsmusik, enten per sms eller per e-mail. Det er enten til 12-12'eren, eller også så skriver du en mail til smag@dr.dk. Og det næste, vi skal lytte til, det er Janelle Monáe her med.